Jeg hedder Birgitte Carstensen, og jeg har arbejdet med personlig udvikling rigtig, rigtig mange år. Og så løber jeg ind i noget, der hedder Tænk dig til resultater med Jeppe og Kasper i Bering og Søgaard. Og det har gjort en rigtig stor forskel for mig. Jeg har læst personlig udvikling på dansk, og det har virkelig flyttet mit fokus og mit mindset. Det har bragt mig ud af en fastlåst situation, så jeg nu har lært at arbejde med mine paradigmer, og jeg ved, hvad vej jeg skal for at komme videre i mit liv. Jeg vil stærkt anbefale dig at melde dig til et forløb med Bering og Søgaard, fordi det flytter rigtig meget.